Early Access er et interessant koncept. I takt med, at det er blevet lettere og billigere at udvikle spil, er det også blevet lettere at udgive dem, da man ikke engang behøver at vente til spillet er færdigt længere. Det har ført til nogle interessante udgivelser, som næsten er blevet meddesignet af de spillere, som har fulgt dem fra start til slut. Til gengæld har det også ført til en helvedes masse survival-spil i mere eller mindre, men ofte meget ufærdige tilstanden. Pamela er sådan et spil. Et førstepersons survival-spil i en uhyggelig sci-fi setting med masser af crafting. For hvad er Early Access egentlig uden crafting? I den her video vil jeg ikke give nogen karakter til spillet. Pamela er simpelthen ikke færdigt endnu, og ærligt talt synes jeg, at det er så tilpas langt fra færdigt, at det ikke ville tjene spillet særlig godt med en karakter alligevel. Alt det grundlæggende i Pamela er skam til stede. Du vågner op i en uhyggelig forladt sci-fi by, og får at vide af Hatsune Miku, at du er nødt til at finde hendes primære AI. Du begynder selvfølgelig derfor prompte at hugge med arm og ben, og nedbryde hvad du ikke kan hugge, og slå alt der bevæger sig i ansigtet, indtil det ikke gør det længere. I den forstand er Pamela meget traditionel for genren, men ærligt talt måske også lidt for begrænset. Har ingen stor åben natur a la Rust eller Minecraft, men i stedet klaustrofobiske gange og ensartede rum med begrænset interaktion. Har til gengæld forsøg på reel historiefortælling, men intet der rigtig kan fange spillerens opmærksomhed. The deep frame and the strange seeker seem connected. They both use the same encoded transmissions. Det er problematisk, for når jeg ikke kan underholde mig med historien, føler jeg mig pludselig fanget i de her lukkede miljøer og i den begrænsede crafting. Crafting er ikke sjovt, fordi man genererer ressourcer, men fordi man bygger et hjem, et forsvarsværk eller lignende. Det er det Lego-agtige aspekt af crafting, der for mig er interessant i de her spil. Og det er desværre noget, jeg i den grad savner i Pamela. Spillet forsøger sig til gengæld også med uhygge i form af zombie-lignende monstre og kamp, men det er hverken rigtig skræmmende eller spændende at møde fjender. Det er i sidste ende bare endnu en af mange ting, man mere eller mindre formålsløst klikker på. Læg dertil uimponerende grafik, ustabil performance og noget ubrugelige menuer, og Pamela føles i bedste fald ufærdigt og i værste fald lidt ligegyldigt. Jeg vil gerne vende tilbage med en reel anmeldelse af Pamela når eller hvis det engang bliver færdigt, men ærligt talt så skal der ske ret meget for at det fuldt ud kan fange min interesse. Som det ser ud lige nu, så er det hverken et exceptionelt interessant survivalspil eller et særligt spændende horrorspil. Der er bare bedre og mere færdige spil at finde i begge genrer.